Jeg er glad for at køre grader. Det er et godt liv. Frit. Jeg har kørt med den i godt 9 år, og grader har kørt med i nok 30 år, så det her det er den fjerde, jeg har kørt med. Motoren har 6 cylinder, og den har 160 hestekræfter. Ja, den her, det er sådan den første, jeg har, hvor det er joystick, altså elektrisk, så det er godt på den måde. Det er jo, dengang vi startede, det var jo i dens barndom, kan man så sige, og så være med til den udvikling der, det har været spændende. Og det er også godt, når det virker jo, men alting går jo i stykker, så er det lidt træls. Men der er sådan en fordel, at man har startet på en gammeldags måde, så i flere tilfælde, så kan man så bare fortsætte bare på en anden måde. Altså, nogle steder er det besværligt, og andre steder er det let at arbejde, så det kan jeg godt lide, den udfordring.